taler om noget så spændende som, hvor bevæger B2B e-handel sig hen? Og det er jo, altså, det er jo noget, kan man sige, fordi hvordan skulle jeg vide det? Som jeg kunne se indtil videre, så har det været sådan meget udgangspunkt i nogle cases og de erfaringer, vi sidder med. Og det synes vi faktisk er rigtig relevant. Vi er meget kede af at holde sådan nogle oplæg, hvor vi refererer fire amerikanske undersøgelser, der viser, at hvis man handler med delfiner til ferskvandsbrug, så kan man være sådan. Det er selvfølgelig lidt karikeret, men pointen er egentlig, at vi oplever rigtig meget, når vi kommer ud til kunderne, at mange har sådan hørt om nogle ting, som er ret avanceret, men deres problemer er i virkeligheden meget mere lavpraktiske. Og derfor vil vi gerne fokusere på det. Og derfor er det her egentlig også lidt underligt i forhold til, hvad vi normalt vil gøre. Og derfor er det ikke helt så visionært, som vi kunne have, ønsket jer. Men det er egentlig også lidt, fordi jeg kunne godt tænke mig at have dialogen om det også. Ja. Det vi ser derude, det er en film, jeg har børn på 8 og 10, og de er lige blevet store nok til at kunne se de her film. De er fantastiske at gense. Så hvis I ikke har noget at lave sådan en fredag aften, så ligesom jeg tydeligvis ikke har, så sætter jeg og ser den der trilogi igen. Den er så meget sjov. Jeg har prøvet sådan at sige, hvad er det egentlig, vi oplever lige nu derude, der sker. Og så taget udgangspunkt i det og sige, hvad tror jeg så der sker sådan på den korte sigt. Og så har jeg prøvet sådan at skyde helt vildt på, hvad kunne der ske sådan på lidt længere sigt. Og vi har diskuteret lidt hjemme på kontoret og sådan noget, og jeg har sådan nogle kæpheste, som ikke alle deler, og så kan vi så se om I deler. Blandt andet noget med 3D. Det vi egentlig ser lige nu, det er, at der sker en udvikling lige nu, og det er forskelligt fra virksomhed til virksomhed. Altså det er jo interessant, Nordstar startede op med B2B for, hvad er det, halvandet år siden? Altså, der havde man simpelthen ikke noget. Der handlede man ikke digitalt online. Og jeg synes faktisk, de er allerede kommet langt i hvert fald. Primært fordi de har et strategisk fokus, som jeg synes er interessant. Men det ser vi rigtig mange, og rigtig mange, som vi møder som første gang, der kommer udgangspunktet i, at vi gerne vil skabe en effektiviseringsgevinst. Vi vil gerne etablere en selvbetjeningsplatform, som gør det muligt for vores kunder at gøre vores arbejde. Når man gør det, så har man fokus på automatisering, noget procesoptimering, integrationer, alene det at kunne integrere sin løsning, så man fjerner fejl på indtastninger, så man kan sætte de mennesker til at lave noget andet end at sidde og tage imod ordre osv., giver en fantastisk gevinst, og det er der de væsentligste dele af business case'en ligger. Man kan også sige, at det man har fokus på herovre, det er i princippet bundlinjen, når man tænker sit system sådan her. Vi har en selvbetjeningsløsning. Bevægelsen vi ser, er over imod en salgsplatform. Og det gør, det er, at det åbner for hele ordforrådet omkring det her, men også for, hvor man er i virksomheden. Sådan ting. Så det er en ret væsentlig måde at italesætte det. Og det ser vi på alle niveauer i virksomheden. Der kommer tit sådan nogle ildsjæle ind, der ved en masse om digital, og som ligesom driver det her, men de føler, at de løber døren imod sådan en CEO, eller CXO, eller hvad det hedder. Altså hele topledelsen, de har sådan lidt et, ja, vis mig penge. Og det er interessant, men det der sker, når man går den her vej og tænker salgsplatform, så begynder man sådan at se sine kundeoplevelser, de her multiple touchpoints. Man begynder at arbejde med personalisering. Jeg kommer tilbage til hatten, der er også nogen, der spørger lidt til, hvad gør vi, når vi har de her vildt forskellige kunder med vildt forskellige produkter i, måske ikke vildt forskellige, men mange forskellige lande. Det at håndtere det, altså noget, man begynder at tænke over. Det gjorde man slet ikke herovre. Det var en helt anden retorik, man havde omkring. Man begynder også at tænke lidt på, hvordan gør vi så, hvis det er en salgsplatform. Hvem plejer at drive salget? Det er sælgerne. Hvordan gør vi dem gode i det her? Og ikke mindst kundeservice-delen, som fylder mere og mere i den her digitaliserede verden. Og det handler meget om, hvordan kunderne udvikler sig, hvordan verden udvikler sig i forhold til at tage digitale medier til sig som noget, man naturligt bruger i sin hverdag. Der er jo også sket et skifte fra, at man skulle ud de fleste steder og sige til kunderne, nu har jeg også den her mulighed, de var fremmedgjort, og de brød sig ikke om lidt til, at der opstår et krav. Hovedårsagen til Nordstar, det var jo mig selv, gik i gang med at lave digital handel, var, at kunderne gæste. Det er jo interessant. Men det betyder også, at de er hurtigere at komme her. Og så er der et element af bekvemmelighed. Vi talte om sådan et begreb, der hedder hyperconvenience. At man vil forvente nu i dag, at man altid er tilgængelig, at man kan gøre de ting, man har lyst til, man bliver skuffet. Jeg plejer også at sige, for 10 år siden, da jeg var med til at lave brugervenlighedstest, der sad kunderne sådan lidt, men der skulle bruge mange kræfter på, at de følte sig godt tilpas, når de kom ind og skulle have de her test.
Og de hver eneste gang, der er lidt, det er også mig, jeg kan heller ikke finde ud af, jeg er også dum og sådan noget. Så det var, i dag, der brokker de sig over, hvis der er en stavefejl i en af menupunkterne. Og det, så er det simpelthen bare for dårligt uprofessionelt og sådan noget. Så er der simpelthen sket et skift i den forventning her til brugerne af sådan nogle systemer. Og dermed selvfølgelig til det større krav til jer, som ejer de her platforme. Og så har jeg en personlig kæphest, der hedder, at I bliver nødt til fra nu af, så kan I gøre det allerede, at tænke det her som jeres primære kundekontakt. Og så sidder nogen og siger, ja, fint nok, fordi vi skal have face to face, og vi må forvente, at hvis folk de rigtig vil handle med os, så skal de lære os at kende, og vi har meget mere viden, der sidder i nogle mennesker, som vi ikke kan formidles på den her måde, vi bliver nødt til at spørge intelligent og sådan noget. Det er fint, det er her, det bliver jeres primære kundekontakt. Det er en påstand. Jeg plejer at tage bankerne som eksempel, det er så i en B2C-verden, men også i en B2B-verden. Jeg blev ringet op her den anden dag af min bankrådgiver, sådan en her, jeg skylder noget penge. Og hun ville bare lige ringe til mig, fordi jeg er en af de gode kunder, jeg skylder som sagt en masse penge. Inden at de sendte det ud på post, fordi hun måtte jo desværre meddele mig, at de lukkede den lokale afdeling i Ry, hvor jeg bor. Altså jeg var jo selvfølgelig, den resten af den dag var jo svært for mig at komme ind. Nej, det betød intet overhovedet for mig, hvor den der filial lå. Jeg kommer ikke i den bank, jeg har en rådgift, de har givet mig en. Det der betyder noget, det er, som Jeppe også er lidt på, jamen kan jeg stadigvæk tilgå jeres bank via jeres mobil? Du er heldigvis den her lille lukke. Men bare for at sige, det der, det skifte der er sket, og de har præcis det, de tror også, det, altså, men de er ved at blive klar over det. De er gået fra i deres verden at have en selvbetjeningsplatform, det kostede penge at bruge netbank i starten, til i dag ved de godt, at det er her, de kommer til at promovere deres nye produkter. De kommer til via services, vi snakker lige kort om det her, om jeg sad, det var hernede, at det bliver services, der kommer til at drive det. Det vil sige, de holder øje med din private økonomi, de sikrer, at du har overblik over, at du har brugt så meget, eller konen har brugt så meget på tøj i den her måned. Lang snak. Det her, det er det nye paradigme, vi kommer til at arbejde her, og det lyder, det er ikke så nyt. Altså det er man gået i gang med rigtig mange steder, men der er også mange steder derude, hvor man stadigvæk arbejder med det, specielt i topledelsen. Der blev lavet en undersøgelse af nogen, der hedder Intershop, som er, det er en platform, lidt ligesom Episøv har en kommersiel platform, så er der også noget Intershop, det er et tysk system. Så det skal man lige vide, fordi jeg vil sige, det er bias, der står, fordi de er interesseret i, at man ikke handler. Men det de siger, det er, at der sker så meget lige ude i B2B, og det primære, der sker, det er det her, vi snakkede om, at B2C-driver kommer over og lever i det her domæne. Og hvis man ikke er med på det, så kan man enten være en af dem, der er bagefter, eller så kan man en af dem, der er døde. Og det er jo en sådan hård påstand, men det klinger meget godt også, fordi det er rigtigt. Men det handler også meget om det her med tilgangen til forandring, og det kommer også lidt tilbage. Man kan opsummere meget af det her til én sætning, som hedder at gøre kunderne gode. Så hvis vi tænker salgsplatform, primært touchpoint, hvordan gør jeg kunderne gode, så får vi mange af de ting med, som vi har været omkring i dag. Hele det der brugerinddragelse og sådan noget, som faktisk handler om, hvordan fanden kan jeg gøre dem her gode? Service design, hvordan arbejder jeg med at skabe nogle gode services her? Hvis jeg kan gøre det her, så skal der er også mange, der spørger til loyalitet. Hvis jeg kan gøre dem gode, så bliver de også mere loyale, og så køber de mere. Så det er en sådan meget god øvelse at altid have at sige. Så kan man gå tilbage og sige, hvad har jeg gjort i den her måned? Nu sidder jeg som e-commerce manager eller andet, for at gøre mine kunder gode. En god øvelse. Godt. Så skal jeg så give mig ud i det her. I den nære fremtid, der tror jeg, at e-handel bliver en central del af organisationen, eller bliver central i organisationen. Jeg tog et eksempel på, hvad vi ser derude lige nu. Vi udvikler lige nu en løsning for Velux, som er en stor dansk virksomhed, som sælger vinduer i hele verden. Ovenlysvinduer kun taler med niche, det er ret interessant. Kæmpe vækst. Der sidder alle deres salgsorganisationer med på vores udviklingssprints demoer. Så vi udvikler sådan en agil metode, så vi mødes en gang i tredje uge og fortæller, hvad vi lavede siden sidst, viser det, og så har I mulighed for at komme ind på det. Der sidder de med, og det gør de altså ikke bare fordi, at de kommer med kloge input. Det gør de fordi, at de gerne involverer organisationen hele vejen igennem det projekt. Det er derfor, jeg er så glad for det, der sker ude hos Nordstar. Nu så jeg godt, at der var en af jer, der skrev sådan noget omkring at få topledelsen ned. Men når vi snakker med jer, så siger jeg, at vi har faktisk fået et voldsomt strategisk fokus på det her i topledelsen. Og det giver noget. Vi har involveret en mission fra starten, og vi er
de er med i det her. Venus laver også en øvelse, der hedder, at de gør noget ekstraordinært for at få løsningen i brug. De har en eksisterende løsning, der det lykkes dem at få i nogle lande, og det er salgsorganisationen selv bestemmer, der er de simpelthen givet en lille rabat, og den er, altså for mig at se, betydningsløs. Det er sådan noget 10 euro, hvis du køber for 2.000 euro. Så får du 10 euro i online rabat. Men det har gjort, at der har de 50% på brugerløsningen. Ja, 50% når de går her igennem. Hvorimod andre steder kæmper de med at komme over 10. Det skal også siges, at den eksisterende løsning er ikke super fleksibel, så det er derfor, de også er i gang med et nyt projekt. Men det er bare interessant at sige, at man kan faktisk godt arbejde med sådan nogle ting, som ligger helt udenom løsningen. Men incitamentstruktur og evnen til at gøre en god handel og få en rabat, det virker altså rigtig godt. Hos Nordstar er de også gode til at involvere salgsorganisationer. Vi ligger lige nu og snakker om nogle projekter, hvor vi går ind til at lave arbejde med og sikre, at de sælgere, der sidder og skal bruge den her løsning, de bliver serviceret så godt som overhovedet muligt af løsningen. Trovis har lavet en anden model, som jeg synes er interessant i forhold til den organisation. Det er, at de har simpelthen nærmest outsourced, så de har et led af distributører imellem sig. Så der er ligesom Trovis, og så er der deres distributører i de enkelte lande, og de handler så med forhandlerne. Og det har simpelthen gjort distributørerne gode til at sætte den løsning op, så de får den her localization, altså det, at det bliver tilpasset det område, det marked, de er i, det står distributørerne for. Og så bruger de alle kræfterne på at gøre dem gode. Så det ganger jo op, det er sådan en partnerstrategi, kan man sådan sige, de har på det. Det er et stort system i USA, og det er lidt mere udfordrende i Sydeuropa. Og det handler om mennesker og nogle andre faktorer også. Godt. Jeg har prøvet at lave sådan en organisationstegning. Det er jo fantastisk, det siger jeg i mit liv. Men vi har typisk noget salg, noget marketing, noget indtjent, noget indkøb, som vi møder tit i de her projekter, og også andre dele af en organisation. Det ved jeg godt. Men det er sådan, de er meget, meget helt firkende. Sådan er så ved i går, og så sad der sådan en... så sad der egentlig marketing nogle gange, der havde ansvar for det her ene. Og hvis man... De skulle også lige lave nogle flyers og sådan noget siden. Karikerede lidt. Men tit så var det sådan, det var meget en lille fokusområde, og der sad en enkelt person eller to, og havde det her fokus. Eller også sad de i IT. Så vi sidst. Meget sjældent i salg, faktisk. Det er interessant. I dag ser vi meget af det her. Vi har også prædiket det nogle gange. At man laver en dedikeret e-commerce enhed, som sidder med ansvaret for at drive e-commerce. Det er udviklingsprojekterne, og det er en løbende drift. Og de kører sådan nogle projekter. Men der er en risiko for, det der lidt sker her, at de bliver lidt afkoblet. At man kan møde en sælger fra den pågældende virksomhed, som siger, nej, ja, vi har også det der i hen. Men, og hvis man gør det, så er det bare en kæmpe fascinerende. Fordi vi har lige set, hvad kunderne de forventer. Og hvis der så kommer en sælger, der siger, jeg ved ikke helt, hvad det foregår, men hør her, du bladrer lige kalot igennem, og så sætter du kryds. Så har vi meget udfordring. Og det er derfor, jeg tror, det der helt på den nære fremtid kommer til at ske, det er den her, vi kommer til at opfatte de her e-commerce enheder, som skal være, for de skal være dedikeret til at suge til sig, hvad der sker af nye ting. Men de kommer til at virke som en slags indsatskonsulenter på tværs af alle afdelinger. Vi snakker lidt om produktdata før. Rigtig mange steder der er det indkøb, der inddaterer, hvis man er en handelsvirksomhed, som mange danske virksomheder. Man får her, som rent faktisk producerer de produkter. Man selv har man en helt anden, der har man noget research and development, der har man nogle produktansvar, altså noget, der driver ting frem. Men mange steder er man handelsvirksomheder, som køber produkter, beriger dem og sælger dem igen. Eller ikke engang beriger dem, altså de sælger dem bare. Men produktdatamæssigt, så beriger man dem, og det gør man tit i indkøb. Og der har problemet tit været, at indkøb, de har en fuldstændig fast billede af, hvordan kategorier hænger sammen. Det er typisk sådan, vi har organiseret os. De har en meget indforstået beskrivelse af, hvad det er, de køber, fordi de lever i den verden. Og lige pludselig, fordi der er nogen, der er gode til at tage det ERP-system, flytte noget data over et e-handelssystem, så står det ude på websitet, de her lidt indforståede beskrivelser. Så den udfordring, som jeg mange af jer peger på i hatten, med at berige data korrekt, er en kæmpe udfordring. Men der kommer også til at sidde en e-commerce organisation på siden af organisationen og agere som agenter for at gøre det hele gult. Sæt lidt på spidsen. Det er et bud. Vi kommer til at se meget mere arbejde med vi professionelt arbejder med e-handel efter nogle traditionelle betragtninger omkring salgsstrategien for eksempel. Hvad kan vi gøre? Der findes alle mulige ting, man kan
man kan arbejde med. Det her det er sådan meget godt, vi bruger nogle af her til sådan et til at skabe et fokus. Hvis vi skal vi tale om at putte folk ind i toppen med flere mennesker? Skal vi tale om, hvad sker der, når de er på sejlet? Skal vi tale om, hvordan de finder det? Hvordan de kommer igennem tjekke ud og sådan noget? Så kan man egentlig pinpointe det. E-commerce management, så det der med at arbejde med platformen løbende, indhold, rabatter, kampagner og sådan noget, det bliver der meget mere. Og ikke mindst også, som der er en, der spørger til, hvordan er det med loyalitet, hele den her del. Jeg har et eksempel fra Brønne Dahl lidt senere på noget af det. Så organisationerne. Så tror jeg, at i den her fremtid igen, at e-tailerne kommer i fokus. E-tailer, det er et smart navn for folk, der sælger noget via nettet, som er så jeres kunder. Så hvis I tænker i B2B-kontekst, at jeg skal sælge til nogen, der ikke har en fysisk butik, så min normale verden af kørende sælgere, af produkter, der leveres ud til jeres lag og sådan noget, det skal jeg vende lidt på hovedet. Og så skal jeg tænke på, i stedet for, hvordan kan jeg gøre de her e-tailere gode. Så servicerer e-tailerne. Og det er jo her, Hummel var med. Fordi jeg har for lang tid siden set Hummel præsentere noget, der hedder Brandsip, som er sådan et samlebog, som de bruger til at promovere deres, eller i virkeligheden til at gøre e-tailerne gode til at fortælle den rigtige historie om Hummel. Så er det på spidsen. Det der hedder Brandsip. Så de pakker alt, hvad de ved om produkterne, ned i en digital pakke, som man kan få adgang til, hvis man har lavet en aftale med Hummel. Og det vil sige, og det er både sådan faste, lidt hårde produktdata, historien om produktet, hvorfor lige præcis det her materiale er det fedeste i hele verden. Men det er også mere dynamiske data, bruger reviews, hvad folk har sagt om lige præcis det her produkt, hvad de synes om det, hvordan ratings er, så det er dynamiske data, man kan bruge. Og så får man adgang til på sin shop, nu er det på min tegn her, men der rent faktisk at klikke på en knap, som man bare kan sætte ind som e-tailer. Det er ret nemt. Og så får man adgang til alle de data, der kan præsentere. Det vil sige, de gør et stort arbejde ud at gøre deres forhandlere gode til at sælge deres produkter på nettet. Det tror jeg, det er sådan en af de nærmeste. Det er bare at gå hjem og gøre det for jer, der sidder på produktdata. Bare. Det tror jeg bliver rigtig stort. Jeg tror, det bliver en teknisk disciplin. Det bliver noget med, når man går ud og sælger på sine produkter, så er man ekstremt fokuseret på sige, hvad for et format har du behov for at få? Og jeg kan levere i alle formater. Det er sådan en integrationsopgave, fordi der mange vil ikke tage imod det der, hvor man skal sætte en knap ind, og så åbner der et nyt vindue, og sådan noget. Nej, lad være med det. Jeg vil eje data, jeg vil gerne præsentere det. Jeg vil gerne kunne lave de facetter, som Troels talte om, som er så vigtigt for at finde ting. Alt det data skal jeg have, og hvis I kan komme ud som dem, der har produktdata, og gøre dem gode, så bliver det nemmere at handle med jer. Brønden Dahl har, jeg fortalte det lige hernede, jeg mener 8 mand siddende, der sidder bare og tamper produktdata. Fordi de ikke får ordentlige produktdata fra deres leverandør. Hvis de kunne sidde og vælge mellem to leverandører, som producerer stort set det samme, og den ene kunne komme og sige, I kan få lige præcis de produkter, altså alle de billeder, alle de videoer, alle de instruktionsmanualer, I har brug for, eller I kan købe hos dem her, som godt nok er 50 øre billigere per produkt, men så skal I producere det hele selv, så er det ikke særlig svært at lave den kalkyle for, hvem man handler med. Så det tror jeg kommer til at ske rigtig meget, når vi fokuserer på det. Ja? Lige en lille kommentar til vores brandbutton. Det er godt sagt bare en lille kode, man lægger ind, når man lægger vores produkter ind på sin egen webshop. Så nede under produkter, der kommer der noget, der hedder More Hummel Info. Og når en privatforbruger så er inde på eksempelvis House of Kids hjemmeside, og trykker på den her, så får du et nyt vindue op med vores salgsbeskrivelser, vores tanker omkring produkter, vores packshots osv. Og så kan du egentlig bare lægge igen, så det er ikke noget, der som sådan går ud over House of Kids, for eksempel deres hjemmeside eller noget, fordi de har deres egne beskrivelser, så det er egentlig bare det, content, de gerne vil pushe ud. Og de er super glade for det, og det er ikke i tvivl om. Det jeg siger, det er, at oven det her, så tror jeg, det kommer til at ske det, at man også skal levere data behind the scenes, så man kan bruge data mere aktivt. Det her, det er næsten bare at sætte et link ind. Ja, fordi specielt de små børne-webshops, de har måske ikke lige tid til at sidde og lave, I kan se 60, altså et bare godt eksempel, 60 der sidder, og så ligger der teksten, altså det er jo helt horribelt. Altså hvis du gik ind i en butik, og så stod du der inde af vinduet, at der stod nogle varer, der lignede bare ingenting. Jamen det er fordi, vi har ikke lige tid til at stille dem rigtigt op. Altså det vil man ikke høre. Og det er det, der er ret interessant, men det er fordi volumen er så stor. Det er simpelthen en vurdering hver eneste. Derfor tror jeg, at det her kommer til at ske meget. Ja.
En anden ting, som ikke er med dig, men som, som jeg også kommer til at, at spille ind, det er, at der er rigtig mange e-tailere, som er rigtig kede af at have for meget på lag. Det gælder jo også i e-tailers. Så hvis man har lidt overskud der og er rigtig god på logistik, så hele just-in-time-vareproblematikken direkte til køber er super interessant. Og det kommer også til at ske, tror jeg, i den her fremtid. Igen, for at skabe en konkurrencefordel i forhold til ens kunder. Det er konkurrencefordelen. Godt. Den personlige service bliver digital. Så face-to-face, det er det vigtigste. Vi lever af, hvor gode vi er til at tale med kunder. Det er meget sjovt for jer selv i en branche, hvor det mener vi. Altså, hvis vi kan få lov at mødes med vores kunder, så er vi langt større chance for at få en opgave, end hvis vi skal skrive til dem. Så det er jo sådan mellem mennesker, at vi bruger sig. Men jeg tror, den bliver digital. Og jeg tror, den bliver digital, fordi man kan levere mere ensartet, mere professionelle produktbeskrivelser, introduktioner til koncepter, end en given sælger kan lære at gøre. Og det bliver jo, som virksomheder professionaliserer sig, så bliver det vigtigere og vigtigere. Og vi kan gøre mere og mere digitalt. Jeg tog et eksempel med fra noget, som vi snakkede lidt om ude hos Nordstart her, som er et koncept, som kun findes i den her version. Der er ikke noget, der er ikke lavet nu, men det er en diskussion. For det illustrerer noget, det var for Steve Van Wireframes virker også. Nordstart Academy, og tanken er, at i legetøjsbranchen, der har man den udfordring, at der sidder nogle brand managers inde hos Nordstart, som ved alt om Barbie, og hvordan det skal sælges her til foråret. Så fortæller de det til en salgsstyrke, som udover Barbie hører om 95 andre brands i sådan en uge, de har, hvor de samles, og så lærer de alt det her. Så får de nogle PowerPoint-præsentationer, og så skal de vide alt om Barbie og 95 andre brands. Der går naturligvis en lille smule tabt i den kommunikation. Så er sælgeren ude hos kunden, som altså forhandlerne der leger sig, og fortæller historien om Barbie, der er den blevet lidt værre, lidt mindre lyserød. Så fortæller ejeren i nogle tilfælde det her til deres salgspersonale, som så fortæller det til kunden. Det er bare en anden historie, der bliver hørt i den sidste ende, og den er jo designet til at sælge de her på. Så, det de gør rigtig meget, det gør de allerede i dag, det er at sørge for marketingmateriale er tilgængeligt for legetøjsforhandlerne derinde. Det vil sige, at de kan se videoen, nu kommer der kampagne på det her produkt om 2 uger, så det kan du regne med, at det sælger noget mere. Det er jo den her fortælling. Men så kommer man også til at arbejde med noget, der hedder Nordstart Academy, hvor man simpelthen sådan lidt gamified kan blive certificeret Nordstar legetøjssælger. Så kan de sige til kunderne, kan I ikke få jeres personale til at lige gennemgå det her? Og så samler de op og laver high score, så vi laver sådan, så det bliver lidt sjovt at få de her præmier. Og måske understøtter de det også med, at du får rabat, hvis du har 5 certificerede legetøjssælger i din butik. Fordi det kan drive salg. Så sådan noget med at gøre den... Det er så det at gøre sælgeren i det her tilfælde bedre digitalt. Det er også noget, vi egentlig har i dag nogle mennesker til at gøre, men det bliver digitaliseret. Så skal jeg også nævne, at alt jo bliver mobilt. Og det, der er interessant i den her sammenhæng, det er, at mobilen bliver bindeledet. Så man skal ikke opfatte det sådan, at enten så går du på desktop, eller så går du mobil. Man gør alle ting. Men det, der er interessant med mobilen, er, at den er til stede der, hvor man er. Vi sad lige og snakkede lidt om monteringsvejledninger for pumper. Der er det meget oplagt at have det i en mobil kontekst, fordi det er det, jeg egentlig har behov for, når jeg sidder et eller andet sted konkret. Og det kommer til at fylde rigtig meget. Så den der digitale oplevelse af noget, hvor man før måske havde en manual eller et eller andet med sig, det kommer til at se. Jeg så lige fra den rapport der fra Intershop, der siger de 75% af de B2B-virksomheder, de har talt med ude i Europa, de har regnet med at tilbyde mobil commerce inden for et års horisont. Så det kommer til at ske. Og her var eksemplet fra Brødrene Dahl. Det de gør rigtig godt, og de også vinder priser på rundt omkring inden for omnichannel, som det hedder, det er, at de virkelig er lykkedes med at sætte ham her i centrum, og så arbejde med den ensartet kundeoplevelse i de touchpoints, der er. De laver personaliserede nyhedsbrevsudsendelser på basis af, hvad du har købt, kørt igennem en recommendation engine, sådan at jeg ikke får det samme nyhedsbrev, som du gør. Jeg får nogle ting, som er ens, men så får jeg de produkter, som er relevante i forhold til mig, og de scorer på det. De tager det også ud i butikkerne, så de butikker, de har, de er domineret af indstormateriale, altså digitalt indstormateriale, som er segmenteret i forhold til, hvad der typisk sælger her. Og det er super interessant at høre, hvad de siger. Og de er til stede på de platforme, som man forventer sig at være til stede. Vi kan også lave noget iPad på et tidspunkt. Det er den nærmeste. Så er der
den fjernere fremtid. Der tror jeg, og det her det er lidt kontroversielt og bare på min egen, men jeg tror, at hele salgsstrukturen står for fald. De virksomheder, vi taler med, de har alle sammen en salgsorganisation med kørende sælgere, som er lønnet ud fra noget provision af, hvor meget de kan drive. Hos 60 har de krav om, hvor mange møder de holder hver uge med deres kunder. Det tror jeg på lidt længere sigt lige så langsomt forsvinder. Vi bliver som indkøbere, både i B2C, altså både som konsumenter, men også, men måske ikke mindst som professionelle, mere og mere digitale. Og den bekvemmelighed, som man kan tilbyde digitalt, kommer til at vinde over den personlighed, som man oplever, når man sidder overfor et andet menneske, i en eller anden kontekst. Så hvad betyder det? Ja, se på bankerne, siger jeg. Sælgeren bliver en forretningskonsulent, det er det allerede rigtig mange steder i dag, men de kommer måske til at sidde mere centralt og holde for eksempel digitale konsulenter, hvis det er det, man har behov for. Alt vil blive solgt via online-kanalen. Og alt serviceres via online-kanalen. Det er meget nemt at poste ting, og langt er ude i fremtiden sidder. Men jeg tror, det her bliver en bevægelse, vi kommer til at se. Det betyder også, at der er en indbygget modstrid i, at vi ønsker at skabe commitment hos salgsorganisationer, hvis de har et billede af, at det er noget af det her, der kommer til at ske. Og det har de mange steder. Så hvis ikke de har en oplevelse af, at jeg er så god, at jeg skal lave noget andet, end at være lige hurtigt på salgsspeederen ude hos kunderne om 10 år, så har de et problem. Jeg har arbejdet i reklamebranchen på et tidspunkt, der sad hernede på havnen. Der sad nogen og tegnede tilbudsaviser til Bilka, AD'er, dygtigt uddannet AD'er. De sad i 15 år og lavede tilbudsaviser til Bilka. Så mistede de Bilka som kunde. Nu har de næsten ingen chance for at finde sig et job, for det de kan, det er at lave tilbudsaviser til Bilka. Og den samme udfordring, tror jeg, som, hvis man er som en klassisk sælger, den form, hvis ikke man beslutter sig for at gøre det bedre. Jeg kan undersøge dig med Nordstar-casen, at tidligere var vi fire kørende sælger i Danmark, i dag er vi to. Så det underbygger det meget godt. Det er selvfølgelig lidt hårde facts at smide på bordet, men... Ja, det er det, og det er også, altså, og det binder faktisk lidt sammen med det næste, jeg tror, der kommer til at ske. Nemlig det, jeg kalder fulfillment på speed. Det her det er et billede af Amazons, den her famøse drone, som de har prøvet af, så man kan få leveret med en drone, som vist er mere show og reklame, end det er faktisk. Men det er bare interessant, at der kommer til at ske nogle ting. Jeg vil nævne lige den her omkring Brødrene Dahl, der brugte en masse kræfter på at optimere deres processer, sådan at de kunne tage imod ordre en time senere, end de havde gjort tidligere. Og så få leveret næste morgen på byggepladsen kl. 7. Det gav dem et betragteligt boost i omsætningen. Vi har nemlig Dacom, som vi har haft som kundinger, og kæmper rigtig meget om dagligvarer i København. De har lige lavet sådan, at man kan stille om morgenen og så få dem om eftermiddagen. Så de optimerer hele tiden på deres logistik. Amazon er ude og sige, at de eksperimenterer med det, de kalder pre-shipment. Så de ved så meget om os, at de sender det ud tæt på os allerede inden vi køber det. Fordi så kan de levere det. I New York tilbyder de levere inden for en time. Uanset hvad du skal. Så kan du få det inden for en time. Altså det er jo helt vildt. Det er fulfillment på speed, som man siger. Og det tror jeg kommer til at ske endnu mere. Altså vi var til en konference i Barcelona og hørte om et stort russisk firma, som mente, at de kommer til at slå Amazon på over tid, fordi de har taget et led ved Amazons måde at fulfill på. De gør lidt ligesom Harald Nyborg, at man sådan set kører ud til lageret og får så lavet lidt pænere lager, og så køber man tingene der. Eller man kan få den lokale, så har sådan et netværk af lokale, der kommer og leverer direkte til kunderne. Og så optimerer de den del. Det er super interessant der. Instant levering. Altså galt det. 3D-print. Der kom en kæftest. Jeg tror, der kommer til at ske noget med det her 3D-print. Alle snakker om det, det er sådan lidt. Ja, hvad kan man printe i dag? Altså en tandbørste, du bruger i 2 dage, så den ikke sådan sikkert slidt. Og du kan sådan, der er nogle ting, men der sker faktisk rigtig, rigtig meget. Og det der er pointen, det er, at udviklingen inden for 3D-print ser ud til at have samme acceleration, som for eksempel på hastigheden på vores processorer i PC'erne og sådan noget. Så det man ikke kunne, det man slet kunne forestille sig i dag, det er virkelighed om 2 år og så videre. Man printer i alle mulige forskellige materialer i dag. Hvorfor?
hvis man er på en boreplatform, skal man bestille en pumpe hos Blue Water i, eller hvad fanden I nu handler igennem, som så skal leveres ud med en helikopter eller noget, det koster. Altså, hvis de kunne have en 3D-printer stående, der kunne printe i hvert fald 20 af de forskellige pumper, de har behov for. Hvor behovet bliver det her instant frem for måske pris og så videre. Der er miljøårsager og så videre. Det her billede, det er nogen, der hedder Mickey, som laver ægte, specialdesignede dukker. De har lavet sådan en app, hvor man kan tage inden for rammerne af, hvad man kan lave sådan en 3D-tegning, så kan man lave sin egen duk, og så printe den til en og sende den hjem til en. Og det, der er interessant ved dem, det er, at de har sådan et show, hvad hedder sådan noget, en store butik i Hemmels i London, hvor man kan komme op, og der er børn, der løber hen og kigger på den her iPad, der står med det, hvor man kan designe sin egen dukke, og alle de voksne, de løber hen og kigger på den her 3D-printer, der står og printer sådan en dukke. Det tager en dag at printe en dukke, så det er overhovedet ikke instant. Men to ting er interessante, det kommer til at gå meget hurtigere, og de kan udvide, de er lige udvidet til USA, og det gjorde de ved at finde ud af, hvem har sådan en printer med ind til vores dukke, og hvem har hvor ligger der et eller andet logistikselskab lige nær. De skulle ikke overetablere lag, og de skulle ikke, så det er bare det, de gør. 3D-printer også, eller 2D-printer tøj og så videre til de her dukker. Og det koster i omegnen af det, som en almindelig dukke koster. Yes, den sidste ting, jeg tror, der kommer til at ske, det er også noget, der bliver spurgt til. Det er, at vi kommer til at opleve den her sande internationale e-handel. Så alt hvad vi har, og det er faktisk, det her det er sådan noget helt langt ud, men det interessante er, at de toldmure og sådan nogle ting, som vi bygger op af politisk vej, de bliver nedbrudt af den realisme, der ligger i internet. Så det kan godt være, at det kommer til at holde ved nogle år endnu, med at man sådan kan sige, at du kan ikke handle i Norge, når du bor i EU, sådan uden at du skal igennem en masse told og alle det der, de praktiske ting, der kan. Jeg tror over tid, og det er lidt svært til at sige, at der ikke vil være krig længere, fordi alle er demokratiseret sådan noget, men der kommer vi til at se den her sande internationale handel. Og det er rigtig positivt. Når alt digitaliseres, bliver det let at etablere sig i nye markeder, det bliver lidt inde på. Internethandel bliver driveren for den sande internationale handel. De fjerne markeder bliver nære, hvis vi har produktion, så nemt som ved at printe det for eksempel. Og afsætning, det foregår i hele verden hele tiden. Det er sådan lidt helt farligt. Yes, den nære fremtid og den fjerne fremtid. Er der nogen, der har spørgsmål eller kommentarer til det her meget vilde påstandsindlæg? Er I enige? Altså, jeg er meget enig med min fælde i gang til den strukturen. Jeg tror dog, det er også det, der sker, at man samtidig er nødt til at opdatere ens kvalifikationer hele dagsdagen. Fordi hvis du ikke kan gennemskue den her intelligens, hvad der sker der, hvad folk vil have, så kan du ikke svare med det rigtige digitale budskab. Så jeg tror mere, at rollen kommer til at ændre sig over i data, der vinder frem på den. Jeg er fuldstændig enig om, altså der er både data på, vi snakker om det om produktdata, men også kundedata, ja. Forståelse af kunderne, som er skemalagt, og altså over tid bliver det jo ikke bare, så er det ikke nok bare at vide, at han køber sådan her, og andre, der har gjort sådan, de køber også sådan her, så skal vi skabe den der, det vi kan som mennesker, skal vi blive bedre til at gøre det. Til gengæld, når vi kan det, så kan vi bare skrue op, og vi kan gøre det en til en til samtlige 2 millioner kunder, og det er det, der er så interessant. Og det er derfor, jeg tror, at vi kommer til at vinde. Og vi kan gøre det med et bagkatalog af viden, som ingen indsigt menneske nogensinde kunne skabe. Og på kundesiden kommer der en bevægelse hen imod, at det er egentlig sådan, man gerne vil sætte sig. Det er sådan, vi. Yes? Et sidste spørgsmål, før vi finder til at runde af. Så vi er nødt til at vende hen. Men det gode er, og det er faktisk, jeg skriver det ned her, for jeg siger lige, hvad jeg har skrevet ned. Om det så er rigtig fint, jeg skrev ned. Men det er faktisk en opsummering, en lille kortsortering på alle de ting, I skrev. Der var rigtig meget om produktdata, håndtering, datakvalitet og forskellighed på produkter. Jeg synes, vi har været lidt omkring mange af tingene. Troels er lidt inde på det her med forskellighed af produkter. Personlig og relevant kommunikation til den enkelte. Der er mange, der har noteret et eller andet på. Så var der noget omkring det at bryde traditionel tankegang hos ledelsen. Der var en enkelt, der havde noget på det. Det rigtige produkt på tværs af markeder. Jeg fortalte lige kort, da vi sad hernede. Vi har en kunde, som lige har arrangeret sig her for en halv time siden.
Peter Justesen, som sælger til diplomater i hele verden. Sådan en slags B2B, kan man sige. Fordi man skal være diplomat for at handle hos dem. Og de har en udfordring, at de sælger til tyskere i alle andre lande end Tyskland. Fordi det er diplomater, de bor et sted. Og så sælger de tax-free. Men de skal overholde regler i forhold til at sælge. De sælger meget spiritus, cigaretter, Rolex-ure og sådan alt. Alt hvad der er hårde afgifter på, kan de sælge. Og så skal man bare helst ikke, når man er et muslimsk, man mener gerne et muslimsk land, markedsfører bourbon, fordi det er amerikanere, der sidder i de muslimske lande og køber det. Men man bare ikke gør det, hvis der er en lovgivning imod det. Til gengæld må du ikke i Polen sætte vodka på forsiden til en muslimsk kunde. Så de har sådan nogle udfordringer i at håndtere det. Og det tror jeg bliver, altså det er jo igen det der matching af produktet og så viden om kunderne. Loyalitet skabes af ambassadører. Hurtigt lige sige, mit svar på det vil være en serviceorienteret tilgang til markedsføring. Hvis man i stedet for at se, at jeg skal ud med et budskab, siger, at jeg skal skabe en service, som gør min kunde god, så skaber man derved loyalitet. Det ser vi mange steder. Og så noget med ressourcer og content. Ja. 8 medarbejdere hos Bodendal, der ikke laver andet end at oprette produktdata, siger jo en del. Jeg tror, at man skal begynde, som hvis man er en handelsvirksomhed, begynder at stille krav til leverandører, som er mere detaljeret, mere præcist formuleret, og måske sige, at man vil ikke betale det samme, hvis man ikke kan få det. Det gør vi sikkert nogen af jer. Yes? Det var lige det. Det var det. Tak skal du have, Lars.